Bagklappen er eldrevet og kan åbnes eller lukkes automatisk ved hjælp af styreknappen på instrumentpanelet, fjernbetjeningen eller knappen på bagklappen. Hvis det er nødvendigt, kan bagklappens bevægelse stoppes med et kort tryk på en af styreknapperne. Når bagklappen er stoppet, kan du betjene den manuelt. Eller genstarte den eldrevne bevægelse ved at trykke på en af styreknapperne. Bagklappens maksimale åbningshøjde kan justeres, så stopper den automatisk i den valgte stilling. Når bagklappen er åben, kan du justere den manuelt til den ønskede position. Og gemme denne position ved at trykke på knappen på bagklappen i mere end 3 sekunder. Bagklappen lukkes ved hjælp af de styreknapper, der allerede er beskrevet. Knappen til lukning er placeret på den nederste del af bagklappen. Med den håndfri bagklapfunktion kan du åbne eller lukke bagklappen, selvom du har hænderne fulde. Denne funktion er kun tilgængelig, når køretøjet er stoppet og motoren er slukket, og ikke er sat i standby med funktionen stop og start. Mens du har dit Renault-kort på dig, skal du lave en ubrudt bevægelse med din fod fra bagsiden til forsiden af registreringsområdet. Lukningen sker på samme måde. Når der registreres en lukningskommando, lukkes bagklappen efter ca. 3 sekunder, og der høres et bip. Der er meget nem adgang til bagagerummet, da læssekanthøjden kun er på ca. 571 mm, og bagagerumsåbningen er hele 1074 mm bred. Skispjældet i den bageste sædebænk betyder, at du også skal transportere lange emner. Du kan opdele bunden i to, hvilket giver dig en ekstra volumen på hele 86 liter. Der er to mulige konfigurationer. En lav position, der giver den største bagagerumsvolumen, og en høj position, der giver en flad bund, når bænksædet er slået ned. En del af bunden kan klappes op, så bagagerummet opdeles i to. Bænksædet, der kan slås ned en tredjedel, to tredjedel, er udstyret med et Easy Brake-system, der gør det nemt at slå det ned fra bagagerummet ved hjælp af to håndtag. Den oprindelige bagagerumsvolumen på 572 liter uden bagagerumsdækkenet øges til hele 1700 liter, når den bageste sædebænk er slået ned. Og den oprindelige læslængde på 1116 mm øges til hele 2010 mm. Du ruller bagagerumsdækkenet op ved at dreje håndtaget en smule og derefter styre dets bevægelse. Bagagerumsdækkenet fjernes ved at fjerne det fra monteringspunkterne. Det sættes på igen på samme måde.